filme mit? Desværre, det fik jeg ikke. Straffesparken. Det fik jeg heller ikke filmet. Jeg kom lidt for sent. Ja, Du okay. skal også filme mit. Den var mega god, den der video, du filmede sidst. Nå, det var godt. Kunne I lide det? Ja, det er Også fordi cool. der var musik i det. Ja, og det var Simon, der lavede det. Det eneste er jo ligesom, det er derfor det er godt, at det er bedre, at du står her, fordi så kan man bedre se Ja. spillet. Så for satan. Lad os lige finde det op.